Nu optager den imens. Og så leder vi efter skrue. Og det er altså meget sjovt at lede efter små skruer. Nej, Jacob, du skal ligesom holde den, ikke? Når jeg siger det, skal du ligesom holde pisset, ikke? Ja. Det er godt, Jacob. Og så siger vi lige til Bamsebjørn her, at han skal ud og ryge med hash. Og så går vi lige ud og ryger med hash om lidt. Så kan vi blive fucking skæve af det. Er der egentlig ikke noget heroppe af sjove genstande? Nej, det var der ikke. Så skal vi ned i kurven igen, altså, ja. Se, der var jo ligesom en møtrik der. Fint nok. Nu skal vi bare få en møtrik til den anden bold. Ej, den var desværre for stor. Men det siger hun så også i morgen, altså. Jeg smider den ind i hende. Ja, så skal du lade være med at lyse mig op i øjnene. Så skal du ligesom lyse dernede, ikke? Jacob Clemens. Og man kan bare ikke finde den lille skide irriterende fucking møgstrimmel, som jeg skal bruge. Er det sådan en strimmel? Nej, det er ikke sådan en strimmel, det er et spændebånd. Nå, til at stramme pikken op med. Nemlig. Det er det, hun godt kan lide i morgen. Fordi hun får masser af pik i morgen. Det kan vi så love. Ja, nu kan jeg jo ligesom ikke se noget, din nar.